Hej, velkommen til Active Wellness. Jeg skal lave en lille demonstration af vores gåbånd med gelænder. Det er fuldstændig magen til vores almindelige gåbånd, bare med gelænder. Og det er til dem, der har brug for det, så støtte under træningen. Egentlig meget simpelt. Tænd, og den sætter ned. Plus, minus, og den stiger kun 0,1 af gangen, så man ikke lige pludselig begynder at overvurdere sig selv, så man stikker af med en. Den har en målknap, hvor du kan skifte mellem tid, og hvor lang tid du har gået, og hvor stort kaloriebrug du har. Men ellers er det et gåbånd, der er beregnet til dem, der har brug for det der ost, der støtter under træningen. Men ellers, hvis du har nogen som helst spørgsmål, er du meget velkommen til at give os en opringning eller sende os en mail.